Så er vi her, Jørgen. Det her, vi bliver perfekt. Ah, det er jeg altså ikke helt sikker på. Vi skal være inde i den her hytte her hele weekenden, og jeg har glædet mig sindssygt meget til det. Men er der et spa derinde i den, for jeg har altså glemt mine badebukser. Om der er hvad i den? Jamen, det er også lige meget. Jeg tager den bare uden, hvis det er. Hold, Jørgen. Der er slet ikke så noget inde i den hytte der. Mener du det helt seriøst? Der er ikke noget spa, ikke nogen sauna. Glem det, Jørgen. Der er jo ingen strøm, der er ingen vand, der er ingen varme, der er ingenting. Der er faktisk bare dig og mig. Og så skal vi hygge os herude i den norske, friske natur. Oh my god, Jens. Det der, det overlever vi der overhovedet ikke. Prøv lige at komme med. Så vi skal ind og se den, og så giver du det en positiv chance. Det bliver så hyggeligt, det her. Okay så, men jeg håber da i det mindste, der er gratis wifi til min telefon. Ej, det er hyggeligt. Og skodder for vinduerne. Det er ligesom jeg husker det. En rigtig hyggelig hytte. Åh, oh, der er 5G. Så kan det blive Netflix en trail i aften, Jens. Det er sikkert fint nok. Jeg er ligeglad, for jeg er ikke herude for at glane min telefon. Jeg er her for at nyde den friske luft. Men prøv lige at komme med ind for at kigge. Ja, ja. Du er altså også lidt åndssvag. Men lad os se, hvad det kan. Skynd dig at komme ind, Jørgen. Det er fuldstændig, ligesom jeg husker det. Men der er jo ingenting. Det er da fuldstændig åndssvagt, det her. Ja, det er jo lige netop det, der er perfekt. Der er ingenting herinde. Prøv lige at tjekke det ud. Jeg har tjekket det meget ud, og det er ret kedeligt og ret koldt herinde. Der er sengen, vi skal sove i. Der er stole, vi kan sidde og hygge os ved. Der er, hvad vi skal bruge. What's not to like? Og der er ikke, hvad vi skal bruge. Prøv lige at tjekke det ud. Ah! Der er lige omkring frysepunktet herinde, Jens. Det her, det er jo kulde sindssygt, at vi skal være her. Ja, der er en smule koldt, men det er jo fordi, vi ikke har tændt for brændeovnen endnu. Men hvis jeg nu tænder brændeovnen, for det kan du da ikke finde ud af, kan du? Nej, selvfølgelig kan jeg ikke finde ud af det. Ligner jeg måske sådan en Spider-Man, der kan skyde med og tænde bål og ild, alt det kedelige noget. Nej, det ligner jeg nok ikke. Nej, det tænkte jeg nemlig nok. Så jeg tænder den, og så kan du gå ud og hugge noget brænde og være sådan en rigtig macho mand, hvis du kan finde ud af det. Macho mand. Så du har måske slet ikke nogen muskler eller hvad? Jo, selvfølgelig har jeg da det. Jeg træner hver morgen i fitness, eller i hvert fald en gang imellem. Så prøv lige at vise mig, om du kan finde ud af det. Så tænder jeg lige brændeovnen imens. Selvfølgelig kan jeg finde ud af det. Det skal han i hvert fald ikke sige til mig. Bare rolig. Jeg har styr på det. Ja. Jeg tager bare det træ, der er lige herude. Er det okay, Jens? Nej. Det må ikke være grønt. Om det er grønt? Den skal gerne være vissen og død. Ja, der er grønne blade på den i hvert fald. Jamen, så må du bevæge dig lidt længere op for at se, om du kan finde den. For du må ikke tage nogle levende træer. Nå. Skal den være vissen? Så tager vi de store træ her. Lige 2 sekunder. Sådan der. Hey bloggen her på Insta. Så fik vi god varme på. Så det vil jeg fælde nu, så opdaterer jeg lidt senere, når jeg sidder inde ved brændeovnen og nyder mit eget brænde. Det bliver så godt, det her. Ej, hvor er det hårdt. Det gider ikke. Glem det. Hold op. Hvor er det her, der er fuldstændig håbløst, Jens. Hvad? Det træ der, det vil ikke ned, for det er så stort og så åndssvagt, at jeg gider det ikke. Jeg nægter at gøre det. Oh my god, mand. Skal jeg selv ud og gøre det? Du gør det, for jeg gør det i hvert fald ikke. Jeg bliver herinde nu og passer mig selv. Nu må han da tage sig sammen. Et stort træ. Altså, det er jo bare et lille, bitte tøsetræ. Jørgen, for fanden, det er jo bare 4 slag over den nede. Skal vi have, fordi jeg lurer det vandre støvler, vi gider op. Så kan vi da ligge os over i sengen og slappe lidt af. Piece of cake, mand. Altså, Jørgen, var det det her, du kaldte et træ?
Ja, det var da det, jeg kaldte træ. Det er da bare en lille gren eller sådan et eller andet ligegyldigt noget. Prøv lige at tjekke ud, hvor stor den var. Hvis det er det, du vil have brænde ud af, så... Ja, så giv mig lige et kort øjeblik. Så kløver jeg det op, og så kan vi få brændet med ind. Nå, men det sagde hun ellers i går. Ja, yeah, det var jo ikke meget pænt ud af den der lille en der. Men tre stykker, så må vi jo se, hvor meget varme det kan give, Jørgen. Så kan du fyre op, så det er, at vi kan lave noget hyggeligt herinde i... Jeg ved ikke, hvad vi skal lave, men et eller andet. Det er dejligt, at man endelig kunne få sin hytte igen så på igen. Nu når vi bare skal cruise os i hytten her. Jørgen! Hvorfor er det, du har sat dine sko her hen ved døren? Hvor skulle jeg ellers stille dem hen, Jens? Vi skal tage vores sko, og så skal vi tage dem over til brændeovnen. Ved brændeovnen? Altså, det er da ikke en skohylde. De skal være derovre. Det er ligesom derhjemme jo. Hvis du ikke tager dem derovre, ja, så er de jo drivvåde, når vi skal ud og gå i morgen. Det er jo for dumt. Kan du ikke bare fikse det, Jens? Jeg er ligeglad. Jeg skal lige poste på Instagram, at jeg har været ude at fælde træ. Men det var da overhovedet ikke dig, der fældede det. Du gav da op med det samme. Jo, det var da mig, der fældede det. Så jeg kan godt poste. Hvis folk de hopper på sådan noget, så er det også fint nok. Matu Jørgen, han er blevet naturmenneske. Han kan godt. Man troede det ikke. Hashtag what's not to like. Slå op. Kæft, jeg får mange likes på det her. Så vil jeg bare ligge og sørge lige sund mig et kort øjeblik her i sofaen. Jens! Jens! Skal du ikke snart til at lave noget mad? Er du da ved at blive sulten, eller hvad? Jeg har ikke fået noget stort set hele dagen, og nu er jeg altså bare sulten. Men det giver måske også meget god mening, for jeg kan sådan fornemme på solen udenfor, at det også er ved at være blevet middagsmadstid. Du kan da ikke se noget som helst på solen, og i hvert fald slet ikke gennemskue klokken. For lige nu, der er klokken snart 5:30, og det er ved at være aftensmadstid. Du er jo i Norge, så kan du slet ikke huske, hvad det er, det hedder herovre. Klokken er 5:30. Det betyder aftensmad. Men når du er i Norge, så hedder det jo frokost, lunch og middag. Det giver ingen mening. Så jeg tror da, hvis jeg går op og laver noget middagsmad til os. Så føler man sig hjemme. Upsi. Håber da ikke, han brænder fingrene på det gasblus der. Sådan der. Så Jørgen, så er der mad. Kom over og sæt dig og spis. Det lyder da dejligt. Skud. Tak for det. Nu skal vi lige ryste den godt. Bum. Er det ikke hyggeligt? Altså, den smager virkelig okay, men den er altså lidt kold, synes jeg. Jeg synes, det er lidt i hvert fald. Og det er sådan en afslappende stemning. Og så bare en god norsk pølse. Du har altså noget til at sidde lige her. Hvad siger du? Du har ketchup i hele ansigtet, det er det, jeg prøver på at fortælle dig. Nå, men det er bare fordi, hvis man mangler lidt, så kan man lige tage pølsen og gøre sådan. Det er altså for ulækkert. Så har man også lidt til senere på den, ja. Det er jo nu lækker med lidt middag, men jeg tror altså, jeg lægger mig, Jørgen. Så tidligt? Skal vi allerede i seng nu? Jeg tager overkøjen, for jeg kan se, at du har indrettet dig i underkøjen, jo. Selvfølgelig har jeg det, for det er tættest på brændeovnen, og jeg gider ikke fryse. Nat, nat. Så kan jeg jo ligge og se dit YouTube, mens du sover, jo. Men kan du overhovedet komme op? Jeg har styr på det, Jørgen. Bare tag det roligt. Det er godt, jeg bare har underkøjen. Der er bare ikke så højt til loftet, så man skal lige have sin nummi med ned, og så... Ligger du godt nede i din seng? Det går da vist lige an, tror jeg. Det var dejligt, Jørgen. Det kan i hvert fald ikke blive bedre. Så vi ses i morgen. Så godt. Ja, ja. Så godt, når du når så langt. Så sidder jeg lige og swiper lidt sjovt, inden jeg gider at falde i søvn. Shit, mand. Skal vi have fundet strømmen? Hvor kan jeg sætte den i hen? Hvad er det, du render rundt og laver, Jørgen? I bliver leder efter stikkontakten, så jeg kan få strøm på min telefon. Den er lige lidt tør. Jamen, så er det jo bare tid til, at du kobler lidt af og lægger den fra dig et stykke tid og nyder at være til stede i nuet. Men det kan jeg ikke. Jeg sad lige og så noget sjovt ind på YouTube, og det vil jeg gerne se færdig. Jeg har prøvet at fortælle dig, at det er en hytte uden strøm, uden vand, uden varme, uden noget som helst. Oh my god, man. Jeg magter ikke mere, Jens. Jeg tager hjem og sover hjemme i min egen seng, for det her, det gider jeg ikke mere nu. Der er ikke strøm, der er ikke vand, der er ikke varme, der er koldt, fordi at du ikke har fyret op nu, når vi ligger og sover. Jeg gider ikke mere. Tag hjem. Hyg dig. Ha' det sjovt. Ses.
må vi jo håbe, han ikke bliver spist af en el derude, jo. Eller i hvert fald et elkabel, han kunne falde i.